Hej Du skriver, at du har en hund på 8 år, som har pludselig har fået nogle vorter, en 5-6 stykker. Du fortæller også, at, din, at, du har været til dyrlægen, da din hund var helt ung, og får at vide, at det ikke betød det helt store. Men og det var ikke noget, der skadede ham eller gjorde ondt på ham, men du synes faktisk, eller du skriver, at du synes, at det, der er noget af det, der faktisk virker som om, at det generer ham nu, og spørger om det kan være en tæge, selvom det ikke ligner det lige direkte. Og det er ikke usædvanligt, at en hund, der kommer op i årene, får sådan nogle gammelmandsvorter, eller stilkvorter, eller hvad vi nu skal kalde dem, og de kan også få andre ting. Vi kan godt i princippet se flåter hele året. Men det er mest almindeligt sådan hen i foråret og så lidt i efteråret. Og det vil jo typisk være noget, der sådan falder af og måske giver lidt betændelse der, hvor den har siddet. sig. der kan man se forskel. Men det er nogle af de der stilkvorter, gammelmandsvorter, som godt kan ligne lidt. Men de gør ondt, hvis man trækker i dem, fordi der sidder navlen der, hvor de sidder fast i huden. Så man kan ikke sådan bare lige trække dem af eller nippe dem af. Sådan nogle, nogle typer kan godt skifte humør igennem årene. Altså de kan starte med at være ufarlige, og det er bare sådan en almindelig vorte, som ikke er noget i starten. Men cellerne kan godt mutere, og så kan det udvikle sig til øh, tidlige forstadier, for eksempel til kræft, eller måske frem en kræftknude, og den type kan der godt gå betændt i der kan også gå betændelse i en vorte som ikke er underartet, men der findes forskellige niveauer, ikke? Også, hvor en, en, en almindelig vorte tit er ufarlig, så findes der nogle forstadier som er rigtig gode at få fjernet inden at de bliver underartet og inden at de spreder sig, fordi så kan man øh, i princippet korrere hunden, hvis man lige får, mæ, får nippet den der af og så er der nogen, som har siddet der længe nok til også at blive underartet og de gælder selvfølgelig også om at få dem af inden at de sådan spreder sig til resten af kroppen og går der betændelse i, så kan det hæve, og de kan være generende, de kan både væske, og de kan bløde, og der kan ske mange andre både spændende og ulækre ting med sådan nogen. Og så derfor kan de godt inde øh, ende med at gøre ondt, selvom at de egentlig har siddet der længe og ikke gør det. Jeg håber, det svarede nogenlunde på dine bekymringer. Øh, hvis du var kommet ind til mig i en konsultation, så vil jeg klart anbefale at tage nogle prøver af sådan en, for at finde ud af, hvor hen i, i skalaen dimsen er. Men det synes jeg er noget, du bør snakke med din dyrlæge om. Hvis du har opfølgende spørgsmål, eller jer andre, der kigger med, har spørgsmål, så sig endelig til. Skriv det i kommentarfeltet her under videoen, så vil jeg prøve at svare så godt jeg kan.